Hej igen. Nu tager vi fat i det lille varmetelt, Zapbox Oven. Når man får landet det her, er det en meget flad pakke og en papkasse med varme over det. Nu vil jeg lige sætte den op, demonstrere den. Transportposen her. Sådan der. Og her er så teltet. Den er foldet ind, diagonalt ind i hjørnerne, så man tager fat her i og går ud. Sådan. Det var teltet. Ned i teltet. Ned i teltet ligger der en pose her med et net. Det er et net, man sætter på bundrammen derinde til at løfte tingene op. I kassen med de andre dele er der her en timer og en føler. Og her varmeblæser og igen de fire glosser og flyvende til. Så lægger vi klodserne hernede i bunden. Sådan. De skal til for at holde nettet over for underlag, så vi får god luft gennemstrømning rundt omkring hele det emne, vi putter ind i. Det net her har her noget velcro hele vejen rundt, og det samme har den her inde i. Så det skal lige sættes på her nede i bunden. Det skal nok lige den her anden der. Sådan. Working. Blæser lidt herude. Den klodsen den ligger løs hernede under. Nu er der et net for at holde på luft op. Det får noget luft gennem for den. Sådan. Fint. Nu sætter vi så varmeblæseren til. Kommer igen her i æsken. Sådan. Igen varmeblæseren. Herom kan se CE-mærket og det hele. Her på bunden har den sådan et tikt knap. Så når den står nede, hvis nogen kommer til at sparke til, så slår den strømmen fra. Gummibåndet hernede på skal kun lige være her yderst på kanten hele vejen rundt. Så nu vil jeg sætte den i hernede. Sådan. Så sidder den godt med gummikanten rundt her. Før vi går i gang med at køre ned, tænder vi for varmeovnen, så vi har fået gang i blæseren, fået gang i varmen herinde. Så tager vi de effekter, vi skal lige have i den her opgave. Her. Husk timeren. Sæt den på. Timeren. Så kan tage 1, 2, 3, 4 og så op til 8 timer med et simpelt klik, så følger man lysstiven herovre, hvor den går op. Når man tænder den først, så lyser den røde knap her,
Det viser nu, der er strøm på. Så tager vi den måler, som ligger hernede i, til at måle temperaturen med. Der er batterier med, man skal sætte i. Nu er jeg lige underladet i øjeblikket. Så tager man den lille del, for at sætte batterier i, og putter ned hernede i. Og så har vi her måleren. Sådan. Jeg lige går lidt tættere på, som man kan se. Den har en, hvor der står IN, og en, hvor der står OUT. Og det lader man sig let snyde af, for man tænker, IN, det må da være inde i varmeovnen. Men det er det ikke. Den her er jo beregnet til, hvis vi har den stående inde i stuen eller inde i køkkenet. Så kan vi måle, hvor meget varme har vi indenfor, og den lille sonde, der er beregnet til, den hænger man udenfor. Så out i det her tilfælde vil være nede i ovnen. Så man hele tiden har to målinger. En selve rumtemperaturen, og en hvor varmt er det nede i ovnen. Den kører vi så op til 50 grader, hvor vi har puttet vores effekter herned i. Op på 50 grader, og derefter 1 time. Når der er sådan, der er gået en time, så alt, hvad der er herinde i væggelus, det er både voksne og nymfer for æg, det er 100% død. Hvis man har flere effekter, man skal have ned i op, så tager man de ting herfra og putter i en ren, ikke brugt plastiksæk, finder en knude på, og tager det væk fra det rum, hvor man står og behandler. Så tager man den næste sending op, og hele tiden tager det ind fra rummet, i ovnen, op i en pose og ud af rummet. Så man ikke bliver ved med bare at sørge for, at væggelusene kan løbe rundt imellem væggene. Når vi samler den igen, når vi er færdige, tager vi lige her. Og nej. Fire klodser ud. Det gør det lidt lettere at pakke selve op. Sådan. Jeg lader lynlåsen komme her af. Jeg lader lynlåsen stå lidt åben, fordi så er det lettere at presse luften ud af. Men den skal igen presses ned diagonalt. Sådan. Og så ned i transportposen. Transportposen. Er stor nok til, at vi kan have både varme blæser og de andre dele hernede i. Så er det bare afgang til næste job.